I grøft og i grav, så bliver bondemanden vild. Han ser dig dybt i øjet og siger, vi skal have pløjet og sået senest 1. april. For Damgaard han blev færdig med at pløje noget i dag, og Arne han vil så i overmorgen. Men i år skal et og bullen bak med blive løgn, at vi bliver de sidste her på gården. Du får 85 heste, 40 tønder land og en 4 fod 14 tommer plov. Når det er overstået, så er weekenden gået, så læg dig heller ned og sov. 85 heste, 40 tønder land og en 4 fod 14 tommer plov. Når det er overstået, så er weekenden gået, så læg dig heller ned og sov. Men vidste da godt, at du skulle have fri, nå i aften fredag klokken 7. Men du kunne høre på en stemme, at det må du glemme, for det bliver det svære liv. Klokken 7:15 kommer Kurt og Kaj forbi og siger, vi skal ud og give den gas. Vi skal ud og drikke øller og lege motorbøller, men du må desværre melde pas, for du har 85 heste, 40 tønder land og en 4 fod 14 tommer plov. Heste, 40 tønder land og en 4 fod 14 tommer blå.